velkommen til min kanal. Jeg er Marolle, og i dag der skal vi lave en simmer i Sims 4. Og jeg kunne godt tænke mig, jeg har haft det i tankerne i lang tid. Jeg kunne godt tænke mig at lave Mirabelle Madrigal. Og jeg har set sangene på YouTube et par gange nu, og så fik jeg simpelthen lyst til at lave hende. Også for at udfordre mig selv. Så ja, det her det er Mirabelle Madrigal. Jeg ved ikke rigtig, om jeg skal sige teenager eller ung voksen. Hun er jo nok egentlig teenager. Så. Jeg kan godt sende hende videre. Problemet er, at jeg godt kunne tænke mig at lave hele familien. Det kunne være lidt sjovt. Men i dag har jeg bare lyst til at lave Mirabelle. Så det tænker jeg, at vi prøver. Mirabelle Madrigal. Ja. Mirabelle. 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 Nabolagets betroede ven. Ven med verden. Nej, ikke fastholde så mange venskaber som muligt. Nej, det er ikke sådan, jeg ser hende. Altså. Hun vil jo gerne have, at familien har det godt. Stor lykkelig familie. Hun vil gerne have, at hendes familie er lykkelig. Det er faktisk noget af det, jeg føler, at hun synes er vigtigst. For mig virker hun som en munter simmer. Og hun virker også som en kreativ simmer. Hun er også meget sangglad. Jeg tænker, at jeg vælger, at hun er kreativ, og hun er munter. Og hun har hvid, og hun har faktisk rigtig mange farver på. Hun kan lide mange farver. Sådan. Hun er glad for farver, også lyserød. Og som I nok kan se, så opdateringen ikke kommet endnu. Jeg laver lidt videoer på forhånd, fordi jeg er bange for, hvad opdateringen gør ved mit spil. Så derfor har jeg lige lavet lidt foran. Jeg er ikke så god til sådan noget som musik. Jeg tænker, hun kan lide latinmusik. Altså, jeg hører alt muligt. Jeg har ikke forstand på, hvad det er. Barok, alternativ, hiphop hører hun også. Altså, det. Pop, romantisk, sommer. Altså, hvad elsker hun ikke? Godt, vi skal også have plads til aktiviteter. Hun kan godt lide at danse, hun kan lide at synge. Hvad kan hun mere lide? Hvad kan hun mere lide? Hun kan godt lide at passe på hendes familie. Hun spiller harmonika, men det tænker jeg ikke lige. Ved hvad? Jeg tænker, det er det. Nu går vi ind og kigger lidt på hende. Jeg har ændret lidt på hudfarven, og med Google-søgninger, så er det lidt svært at finde, men hun har sådan en mørk, varm glød. Og så er hun meget bred hernede. Det virker ikke til, at hendes hage er så meget fremme. Så virker det til, at hun har en lidt bredere næse. Sådan. Og så har hun meget store øjne. Ja. Kan jeg ikke gå ind lige tilpasse detaljer? Det er som om, at her går det sådan lidt op. Men stadigvæk store. Okay, jeg har lige min telefon her, og nu prøver jeg. Det er meget svært at se, synes jeg. Hun har i hvert fald brune øjne. Så hun har også brune øjne hende her, så lad os lige kigge. Stop. Brune øjne. Der er også dem hernede. Den der tror jeg godt, jeg kunne tænke mig. Så skal vi have lidt tæt på her. Her er hun stor. Hun har meget et rundt ansigt, og så spidser det lidt ned her.
Ligesom den her simmer. Jeg tror, det er fint. Jeg tror lige, at tage håret af, så er det måske lidt... Eller det ved jeg ikke, om man er nemmere. Kan man gøre noget ved det her? Det er ikke ret meget mere. Hendes øjenbryn virker til at sidde lidt højere oppe. Godt, lad os kigge på øjenbryn. Hun har meget brede øjenbryn. De er ret lige, men brede. De går lidt mere op her, og så ned herover. Så er det bare, hvad for nogen, der passer bedst. Der er også dem her. Nej. Nup. Jeg er lidt faldet for dem her, må jeg ærligt indrømme. Og hun har mørkebrunt hår, så jeg tænker også, hun skal have nogle mørkebrune øjenbryn. Tænker vi er herover. Jeg tænker faktisk den her. Den er fin. Og så har hun jo også øjenvipper. Ej, hvor er det bare utrolig dårlig kvalitet på min telefon. Jeg mangler en ny telefon. Skal vi lige se her ved huddetaljer. Så kunne det jo være... Altså, jeg kan ikke se hendes øjenvipper præcis, men de ser ud til at være rimelig lige lange, så det er ikke den der. Tænker lidt den eller den. Den her, tror jeg. Hun har også briller. Og jeg har... Jeg har været hen og finde lidt briller, fordi jeg føler ikke, vi har nogen, som passer helt vildt godt til. Og fordi jeg har valgt mikrosøjenvipper, det er fordi, man kan have briller ovenpå. Og hun har faktisk sådan lidt Harry Potter-briller. Så derfor har jeg fundet nogle Harry Potter-briller. Men det, der er med hendes, det er, at de faktisk er grønne. Men jeg tror ikke, jeg har nogen, der er grønne. Måske dem her. Nej. Det er guldfarvede. Det, der ligner grønt. Man kigger. Jeg har også dem her, men det minder ikke så meget om hende. Jeg tænker, at vi tager dem her. Men hvad farve vi tager dem i? Altså, man må gerne kunne se, der er glas. Jeg tænker, at vi tager sådan lidt guld her, så. Hun har sådan en guldstreg her, og ellers er de grønne. Dem hernede, det er uden glas, og dem her er med solbriller. Så vi er her et sted. Altså, de er så også meget søde i den rødlige farve. Det her kunne være meget fint. Vi kan altid gå tilbage. Jeg har også haft et hår, som jeg har tænkt længe over. At jeg synes... Altså, når jeg har set den, så har jeg tænkt... Ej, det kunne være fint, hvis man lavede en Mirabelle. Og det er Camiri. Camiri. Denne her. Eller den her. Altså. Denne her er mere krøllet. Men det behøver jo heller ikke være helt præcis. Men denne her har mere den rigtige længde. Så jeg er sådan lidt. Enten eller. Men vi kan lige prøve at se, om der er andre krøllet. Fordi der er også denne her. Den kunne faktisk være rigtig fin også. Fordi hun nogle gange har lidt tilbagetrukken, har hun ikke? Nej, det er faktisk ofte sådan lidt vildt. Når jeg kigger på billederne, vil jeg lige pointere. Denne her! Det eneste er, at den lige går ind i brillen, men kan man
Jeg kan godt lige se bort fra det. De her, de er sorte her. De her, de er for lyse. Ja, jeg kan godt tænke mig den her helt mørke her. Altså indtil videre er jeg meget på den her fra Sims Trouble. Jeg vil ikke have et alfa hår. Jeg vil gerne have en, der passer til EA Maxis Match, eller hvad man siger. Ej, jeg tror altså, det er den her. Kigger vi lige Clumsy Alien. Men Clumsy Alien, de er meget glatte eller bølgede, hvor at Mirabelle, hun har altså krøllet hår. Prøv at se, her er, men de er meget langt. Og det er ikke lige det, jeg leder efter. Jeg leder efter denne her. Fedt. Så tager vi lige lidt af det her af. Hvordan er hendes kropstatur? Jeg føler, hun er ikke bred, men hun er lidt bredere end det her. Det kan hun tænke. Hun har nemlig lidt bredere arme. Skuldrene kan også være lidt bredere, ja. Ja. Yeah. Og så går hun jo meget ret op. Hvor er det henne? Det er her. Hun går ikke sådan her. Hun er meget ret og dansende, så vil sige her. Godt have lidt bredere bryst. Ja, jeg tror faktisk, det er fint. Ej, jeg har lyst til, at hun skal have et bredere ansigt. Nej. Det. Jo, det kunne faktisk være meget fint. Hun har jo en meget speciel kjole, og jeg tror ikke, jeg har noget som helst, der minder om den. Det er en lidt længere kjole. Spørgsmålet er, om man skal gå top-nederdel i stedet for. Fordi jeg er helt sikker på, at jeg ikke har noget kjole, der minder om det overhovedet. Ingenting, tænker jeg. Nej. Nej. Men nej, var det nogle fede farver. Altså, jeg kunne forestille mig, at hun gik med sådan noget her. Det kunne jeg. Ej, jeg har lyst til at gemme den. Er det egentlig ikke også sådan lidt den her farve? Det er jo blå, hvid, lyserød, lilla. Ej, jeg har helt vildt meget lyst til at gemme den her. Vi gemmer lige den. Godt. det var ikke det, vi skulle. Sorry. Ellers er der sådan noget som denne her, man kunne bruge. Men nej, hun har de lidt længere kjoler. Ej, den har jeg aldrig tænkt over før. Ej, hvor sjovt. Nå, Det kunne jeg, nej, det kunne ikke være sådan noget som det her. For ellers kunne det jo også være sådan noget som det her, faktisk. Fordi det er jo en hvid top med blå nederdel, og så er der en masse forskellige farver hele vejen igennem top nederdel. Og jeg har ikke noget, der minder om det overhovedet. Så jeg tænker faktisk, lad os lige finde en nederdel. Jeg tror, jeg har en, vi kan bruge. Brugerdefineret indhold. Jeg er rimelig sikker på, at den er hernede. Jeg mener faktisk, det er Clumsy Alien. Det er den her. Men er det kun sol og måner? Denne her er sådan lidt blomsteragtig. Denne her er blomsteragtig. Og denne her. Ikke den. Nej.
Altså, vi kan jo prøve med denne her. For ellers det eneste andet, jeg tænker på, det er denne her. Og den er kun i ensfarvet. Men så kunne man jo vælge den i blå, for eksempel. Altså, den går fra lyseblå til mørkeblå til sort, og så er der lidt lilla-agtigt andet. Så den matcher heller ikke helt denne her, men det tror jeg ikke, der er noget, vi kan få til. Men vi kan jo bare vælge selv, hvad der skal på. Jeg tænker, at vi skal finde os en hvid top. Og det kunne jo være sådan noget som denne her. Den her, den tænker jeg er lidt for åben for hende. Det er ikke lige sådan, jeg ser hende. Den her er meget sød, faktisk. Der er denne her. Nej, for bright. Ej, den her kunne også være virkelig fin til hende. Den kan jeg også godt lide. Ej, prøv lige at se den i blå. Hvad nu, hvis man bytter om på dem her? Sådan her. Så den er lige omvendt. Mulighed. Der er også den her. Undskyld. Det var ikke meningen, jeg ville råbe. Man kunne gøre sådan her. Eller sådan her. Nej, den der. Åh, nu har jeg svært ved at vælge. Den her er lidt mere flowy. Det kan jeg godt lide. Men jeg føler lidt, den skal have mere farve på. Man kunne gøre sådan her. Okay, jeg prøver lige. Jeg kigger lige herop igen. Er den i hvid? Nej. Fordi man kunne også tage denne her, faktisk, og så med en blå version. Så mange muligheder. Den skal i hvert fald gå ned i. Det er helt sikkert. Fordi man kunne også tage denne her faktisk. Men den er sådan, den er for meget korsetagtig for meget for mig. Hvor er den, den der? Nej, det var ikke den vi havde før. Hvor er den vi havde før? Den der. Ej, jeg bruger for lang tid på at tænke, hvor man bare skal til at vælge at sige den der. Nej, vi havde også. Det var denne her, vi havde. Jeg har lidt lyst til at vende den, så hun har hvid med blomster for neden, og så blå for oven. Og så fordi vi har ikke noget hvidt med mønster sådan rigtig. Så skal det være denne her. Og så med den her. Okay, hvorfor gør jeg ikke det fra starten af? Det ser mega godt ud. Okay, jeg kan se, at hun har lyserøde sandaler. Eller sådan, hvor det lige går over tæerne. Og så nogle stropper ting. Så vi lader os kigge på nogle sandaler. Fordi ellers skal man jo tage sådan noget som det her. Eller dem her. De minder en lille smule om. Ej, jeg er vild med dem her. De ser rigtig fine ud til. Der er ikke præcis de, som hun har på. Men jeg tænker faktisk lidt. Dem her er fine. Skal vi have dem i blå? Nej, det bliver for meget. Man kan godt have den i lyserød. Ja, det gør vi.
Så tænker jeg, at hun har ikke nogen smykker på, men for at få lidt farve på, om vi skal give hende lidt smykker på. For det kunne man jo godt. Hvis er det ikke clasher med hendes øjne, det gør det faktisk ikke. Ja, det kan jeg godt lide. Og så måske en halskæde. Kan vi få lov til at vælge en halskæde til dig, min ven? Halskæde. Igen, der er ikke noget, hun har, så jeg tænker bare et eller andet med noget farver. Den er meget fed, faktisk. Men jeg tror, den... Den bliver lidt for meget, tror jeg. Ja, så er der også den her. Den bliver ekstremt meget. Der er også denne her. Har den i sådan en blå? Hun er jo teenager. Så det kunne man godt. Hvad har vi af andre? Jeg vælger altid nogle af dem hernede. Jeg har lyst til at prøve noget nyt. Skal det være denne her? Eller den her? Jeg har faktisk lidt lyst til at vælge denne her. Hov, hun har også øreringe. Hun har øreringe. Og jeg kunne godt tænke mig at... Den pakke, jeg har hentet med alle de her... alt de her, de kommer i en pakke. Alle dem, der har den der hvide plastiknæse og sådan noget. Hold da op, hvor var der meget i den. Det er næsten ikke til at forholde sig til, hvad der er. Godt, øring. Det ser sådan lidt ala det her ud. Nej, det kan vi ikke med hendes øjenvipper, gætter jeg på der. Hvad med her? Nej. Åh, dem her? Nej. Dem her? Nej. Det var det, jeg var lidt bange for. Ej, dem her kunne bare have været super søde til hende. Dog, der er så ikke i nogen blå, men fordi at det, hun faktisk har, det er noget, der minder om det her. Men jeg tror simpelthen, at det er øjenvipperne. Ja. Og jeg vil gerne have, at hun har øjenvipper. Jeg vil hellere have, at hun har øjenvipper, end at hun har øreringen. EA, kan I ikke lave nogle øjenvipper til os? Please. Det vil være fantastisk. Nej, der er ingen af dem, der virker. Nope. Jamen, så tror jeg, at det er Mirabel Madrigal. Ja, så var det det for i dag. Mirabel Madrigal. Undskyld min sangstemme. Jeg har ikke den bedste sangstemme. Jeg har lavet hende her i min uni Let's Play. Så jeg tænker, hun kommer ind i verden. Jeg håber virkelig, jeg kan gemme hende i verden med som teenager. Fordi jeg har ikke tid lige nu til at lave resten af familien. Og jeg ved stadigvæk ikke helt, om jeg skal lave resten af familien. Og hun har faktisk lidt rødlige læber. Nu kiggede jeg lige på hende igen. Og hun har faktisk også sådan, måske en lille smule eyeliner på. Jeg kigger lige igennem nogle billeder af hende. Hun virker rar. Altså hendes læber har sådan lidt en orange tone. Jeg har faktisk overhovedet ikke kigget på hendes læber. Jeg kan bare virkelig godt lide dem, som hun har her. Ved hvad, det er så dem, hun får. Lad os lige kigge her, inden vi siger farvel. Det virker altså ikke til, at hun har som sådan noget på læberne, men hun har bare lidt en mørkerød-orange-agtig farve. Det kunne faktisk godt være sådan noget eller det her. Og så kunne hun også godt... hun går for lidt blush. Det plejer vi jo at give. Åh, hvor hun sød.
Jeg tror, vi tager denne her, og så lige gør den lidt mindre. Jeg har også denne her. Skal vi prøve den, bare lige for at prøve noget andet? Den her. Det billede, jeg har lige nu, det ligner meget godt, faktisk. Og så en lille smule. Nej, ikke så meget. Det er også for meget. Det er også fordi, det er en øjenskygge. Også for meget. Ikke helt nok, måske. Altså, hun har ikke make op på som sådan. Det er også for meget. Lad os lige få købt. Jeg tager den. Jeg vil gerne bare have eyeliner. Okay, vi gør sådan her. Jeg er ikke så god til det her. Det er for meget. For meget. For meget. For meget. Jeg vil gerne have sådan lidt udtværet. Men der er alt for meget over. Jeg vil bare have en lille smule. Altså, alt for meget. Nej. Nope. Jeg er ikke tilfreds. Jeg tror, jeg er tilfreds. Jeg tænker, at det her, det er Mirabelle Madrigal. Hun kunne godt lige få lidt, neglelak på. Kunne hun ikke det? Stop! Hvad gjorde jeg? Stop! Hun skal ikke have bukser på. Hun er sådan perfekt sådan her. Lad os give hende lidt, ikke alt for meget, tænker jeg. Ikke. De her kunne være meget fine, tænker jeg. Jeg har også denne her. Det kunne hun også godt have, faktisk. Altså sådan, ikke særlig meget på. Men. Nej, hendes øjne ser ordentligt ud. Så det gør ikke noget. Jeg tænker, det er hendes søster, der er meget. Hvordan negle og sådan noget ser ud. Hvor. Ja vel, hun sørger bare for, at alle har det godt. Hun er glad. Hun sørger for hendes familie. Hun vil gerne være vellidt. Jeg har lyst til, at den skal ændres. Men det, hun egentlig bare gerne vil, det er, at hun bare gerne vil være en del af familien. Være ligesom de andre. Jeg tænker, at det her, det er Mirabelle Madrigal. Skriv en kommentar, hvis du vil se resten af familien. Så vil jeg prøve at lave dem også. Og ellers så må I have det rigtig godt. Husk at like og subscribe, hvis I kan lide, hvad I ser. Og jeg glæder mig. Lige nu er det jo lige inden Infant opdateringen for mig. Det her er det ikke, når I ser det her. Men jeg glæder mig så meget til Infant opdateringen. Jeg glæder mig så meget til den nye pakke. Kan I have det rigtig godt. Hej hej.